Havde du en lampe, der skulle fikses? Ja, det havde jeg. Kom med indenfor. Kom med, dreng. Det her det er galt, drenge. Det kunne bare være så rart, hvis I lige gad at lave det nu, fordi jeg har virkelig brug for at få noget lys i mit hus. Hvis I har brug for hjælp, drenge, så er jeg altså lige ude i køkkenet. Det ligner sat mig lort. Det er virkelig ikke helt her. Det er ikke helt godt. Ud med lort. Der er så ikke noget vel. Hvad holder du bare? Ja, det skal lige have. Hold nu rigtigt! Det skal lige have tape. Så er der fandme snart strøm i kontakt. Og det er fint, så bliver du den bare lige der. Sådan der. Som mester fortalte. Og så bare ind i hulmaden. Det kan ikke være bedre. Nej. For den nu fikset. Ja, sådan der. Så burde det virke. Så, nu virker det fandme. Ja, skal vi lige få et tjek? Måske. Jo. Igen er gode sager, det der. Det der. Fordi jeg lige får det der. Jo, det virker. Ja. Hvad er der gang i at kigge på mig, hvis jeg er med? Hvad bliver der igen? Bare lad en lille kig. Så skal vi ud. Hold ned op. Ud! Ud! Jeg vil aldrig se igen.